Så godt, du må skrue en lille smule ned. Er det ikke ret højt? Du bør ikke skrue så meget ned. Det var bare lige sådan... Altså, jeg må godt kunne høre det. Det her er min gode ven Amalie. Da hun blev gravid for anden gang, begyndte jeg at filme. Shit, man, så kommer kaoset bare hjemme, ikke? Jeg ville lave et portræt af et venskab i forandring. Det er hyggeligt. Ja, men det er jo også bare... Shit, man. Nogle eftermiddage er det virkelig hyggeligt, og nogle eftermiddage så er man også sådan helt balleret. Fordi det er bare sådan... Der kører bare gris og kriser og laver aftensmad og sådan på én gang, ikke? Jo, og du har også været på arbejde. Ja, det er det der med lige at omstille sig fra sådan at være på arbejde til sådan... Skulle hjem og... Ja, fikse noget tænder. Amalie og jeg er vokset op sammen. Siden vi var små, har vores familie altid holdt ferie sammen. Vi er kommet hjemme hos hinanden, lige så længe jeg kan huske. Det er også åndssvagt, at du er kommet ned. Det gjorde det. Vi har holdt ved venskabet, været en del af hinandens liv og delt mange drømme. Hvorfor ikke det, vi burde? Arbejder vi? Vi arbejder. Vi arbejder! Ja, altså. Han er nu heldigvis for det meste. Og vi har altid passet på hinanden. Perioder, hvor som alle børn jo har, hvor de bare sure Ja, han er på tværs og siger rigtig meget nej. Nej, tak. Ja. Velkommen til fertilitetsklinik. Bedst venligst. Hej, der er tilbage. Hej. Yes. Så har jeg lige snakket med lægen, og han anbefaler, at vi skal vente til, at du får en naturlig blødning, og vi anbefaler, at du kører den stimulerede cyklus, fordi at det er så uregelmæssigt en cykel, så giver det mening at gøre det på den måde. De sagde jo, at du bare må godt starte med behandlingen, det sagde de ikke også? Jo, enheden for gentagne graviditetstab på Ja, Rigshospitalet. Jo, de sagde, at de vil ikke anbefale, at jeg får noget behandling oveni. Så de prøver at følge mig tæt til den her IVF. Og så, hvis jeg så aborterer igen, så vil de så prøve at se, om man kunne gøre et eller andet. Ja. Om jeg skulle behandles på en anden måde. Men indtil videre har de ikke fundet nogen grund til, at jeg har aborteret 3 gange. Nej, okay. Det er også mystisk. Ja, Ja. det er Vil vi godt. snakkes bare ved? Det gør vi. Det er godt. Det er godt. Hej hej. Okay, hej. Jonas og jeg har forsøgt at blive forældre i 3 år. Molto bueno, buono questo, pronto. I de sidste 2
har vi været i fertilitetsbehandling. Mamma. Mia. Mia. Mamma mia. Er nu helt op? Nej. Højt op. Hvad er det for nogle malle? De er sådan crispy, og så hedder de et eller andet. Jamen, dem har friturestik wonton. Ja, dem. Og vil du så stadigvæk have fortroller? Jeg kan jo sådan. Så køber vi det. Ja! Hej, Fister. Skal jeg lige tage en bid af din mave? Nej. Var det den der? Ja, godt. Skal jeg give dig parmesan på? Ja, tak. Jeg skal have den der vitaminpille. Nej. Hvad hvis det ikke går? Kan du mærke nogle, altså lige nu der er det dine bryster og... Mine bryster, og så, altså, så har jeg faktisk fået ret meget mave allerede. Det gik slet ikke så hurtigt første gang, men jeg har... Altså, der er virkelig... Hvad er det vildt? Ja, elastikken er også kommet under pres. Jeg har lidt større elastikker. Vil du op i sengen til os? Okay, men du skal ikke. Prøv at se, vi har din dyne. Jeg er bange for at blive en perifer. En alle tager hensyn til, men som ikke bliver lukket ind. Det er også helt skørt, at gæsten sidder herinde i sengen. Jeg vil være en del af Amalies familie, ligesom jeg altid har været. Hvad er det? Skal du herop og spise den? Skal du hjælp? Upsi. Skal jeg hjælpe dig? Hvor lækkert. Hvor dejligt. Hej, Mia. Hej. Hvad laver I? Og kig forbi. Jeg kommer mere hyggeligt. Det er meget, meget velkommen. Du har vildt hyggeligt. Skal du bad? Det var en god idé. God idé. Du er så ja. Skal vi prøve at synge den nede på gulvet? Okay. Hvordan fungerer det? Så skal man lige tage noget sove. Bjørnen sover i sin levende hule. Jeg har inviteret Amalie med på fertilitetsklinikken. Yes. Super. Tak. Tak skal du have. Hej, det er mig. Ja. Fornemt. Jeg har lige veninde med her. Ja, så fint. Mia, det er lang tid siden, jeg har set dig. Ja. Prøv lige at give mig bare et kort rids. Jeg ved, jeg har godt været inde og læse alt, hvad der er kommet fra Hvidovre. Men giv mig lige et kort rids over, hvad der er sket derude på klinikken, så gentager jeg på det. Ja, i start februar i år var vi så inde til konsultation, hvor hun gennemgik faktisk en... Lad os prøve. Ja, hvor hun viste, at der ikke er umiddelbart noget som helst galt. Altså måske ikke jeg har det her. Men der viste hun bare, at der er ikke noget, man kan sige om Jonas eller mig. Vi havde lidt håb på, at man kunne gøre et eller andet, ikke? Jo. Andet, så man sådan kunne
jeg kunne få nogle piller eller et eller andet. Jeg tænker, alle vil gerne finde en årsag, og hvis man, selvom det så bliver en negativ årsag, hvis man så kunne behandle det, så tænker man, okay, så godt, så kører vi herfra. Ikke? Men det der med, at der ikke er nogen forklaring, er jo også nogle gange svært at være i. Fordi hvad så? Sker det igen? Kommer der nogensinde et barn ud af det? Ikke? Jo. Det er bare så underligt, hvorfor at det sker 3 gange, ikke? Det har man bare sådan lyst til at få et svar på, sådan, er det noget galt? Så man kunne fikse det. Ja, så man kunne fikse det. Ja. Men, og der er det biologi, og vi ved jo, at halvdelen af alle de aborter, der er på de her gentagne aborter, er jo med fostre, der har det normale antal kromosomer. Så det er jo ikke derfor. Og det er jo også dem, der desværre, det er jo dem, hvor fosteret faktisk har det normale antal kromosomer. Fordi, hvorfor er det så? Nej. Og det er jo ikke så altid, at vi finder en god grund. Nej. Okay, så er på skærmen deroppe. Du siger til, om du har brug for mig, ikke? Jo. Jeg rykker lige. Sådan der. Det er koldt. Kom her. Du skal starte med Cyklogest, altså stikpillerne på onsdag morgen, eftermiddag, aften. Tag dem samtidig som østrogentabletterne, så skal du ikke sætte flere alarmer. Og den til natten eller til aftenen, tag den i endetarmen, og de 2 andre er skade. Og fortsætter med østrogentabletterne. Ja. Det kunne være hyggeligt. Amalie, hun er faktisk gravid. Hvad dejligt. Det kunne da være helt perfekt. Det kunne være virkelig hyggeligt. Ja, det kunne det. Tak for det. Jeg er glad for, at du vil have mig med. Jeg synes på en eller anden måde, dengang jeg startede i fertilitetsbehandling, så er det som om, at der blev sådan lagt lidt op til, af, jeg ved ikke om det er samfundet, det tror jeg er sådan lidt bredt, men der blev lagt lidt op til, at jeg skulle finde mig et nyt fællesskab af folk, der lignede mig selv. Andre, der var i fertilitetsbehandling. Og det forsøgte jeg jo også, at var til sådan noget yoga med alle mulige kvinder, der var i fertilitetsbehandling og sådan noget. Men i virkeligheden, så vil jeg jo bare allerhelst være sammen med dig. Og altså, det der med, hvis man sådan skal søge hen imod der, hvor situationen minder mest muligt om, i stedet for der, hvor ens bedste venner er. Ja, det er jo på en måde også at sige, at man ikke kommer til at kunne forstå hinanden, bare fordi man ikke er i samme situation. Det er jo lidt en måde også at isolere sig for de mennesker, man er tæt på, og at man og ikke, det ikke deler, fordi at man når du forstår det ikke. Eller sådan, Nej, lige præcis. Vi har været til mange undersøgelser for at prøve at finde ud af, hvad der er galt. På forskellige hospitaler, afdelinger og klinikker.
Ja, jeg starter lige med at tørre det af indvendigt, og så lægger jeg det lille kateter op, yderkateteret, så kigger vi på blastocysten, og så kommer Dorte med den, og så lægger vi den tilbage. Ja. Og instrumenterne er tørre, fordi at det tåler ikke gel. Nej. I dag skal jeg have lagt et æg op igen. Lille yderkateter her. Tak. Så må du komme op ned, men det tror jeg. Sådan, ja. Perfekt. Godt. Tag du bukser og trusser på igen, Julia. Du har ringet til enheden for gentagne graviditetstab uden for vores telefontid. Vores telefontid er mandag til torsdag fra... Velkommen til TFP Advanced Fertility. Telefonen er åben mandag til fredag fra 10 til 12 og igen fra 1 til 2. Er du okay at spise nu? Selvfølgelig. Nu ringer Amalie. Hej Amalie. Jamen, det går egentlig meget fint, udover at i morges kom der sådan en blødning. Og det var sådan en klump, så jeg har sådan lidt dårlig følelse med det. Har du blødning, da du i starten af din graviditet? Ja. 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 Det er også bare fordi, jeg ligesom har de der andre aborter, der var der sådan noget klump, så
Men det kunne være fedt, hvis det bare ikke var det. Det kan ikke rigtig sige det før om en uge. Sådan. Jo. Amalie og jeg har altid været en del af hinandens liv. Vi har altid haft mange drømme sammen, drømt om et liv sammen, og et venskab, der var ved. Men hvordan ser drømmen ud, hvis jeg ikke kan blive mor? Har du set min graviditet? Mon jeg har tabt den ved middagstid i svømmehallen eller hjemme hos Tør og Ellen. Et helt urimeligt lotteri. Tror du, at min fertilitet den forfalder i takt med, at andre forplanter sig? Johannes Schmidt Nielsen har stjålet mit svangerskab. Gravid Louise fra yoga er skyld i mit store tab. En overbo i frugtsommelighed, der røg den mulighed. Stjålet mit svangerskab. Også Max Zuckerbergs kone er skyld i mit store tab. En overbo i frugtsommelighed, der røg den mulighed. En overbo i frugtsommelighed, der røg den